der er en franskmand, som i et sted i 1800-tallet, et eller andet sted her midtvejs, Boucher Leclerc hedder han, som historiker kaster sig over astrologien. For simpelthen at skrive astrologiens historie, han er den første, der gør det sådan for alvor. Og han synes jo bare, at det er et studie som alle andre, det er meget interessant. Der er nogen, der interesserer sig for det, så det gør han så også. Og så videre. Han går ikke sådan vildt op i det andet, altså han gør sit arbejde godt. Udgiver sådan en firebinds sag, der hedder om divination i antikken. På fransk, det skal jeg holde mig fra. Og så er det så det. Og han blev vildt bestyrtet, fordi folk var altså, og interesserer du dig for sådan noget? Og nej, og det var, det er bare en historisk emne, siger man, hvad er mærkeligt, eller hvad det? Ikke tale om. Men det er sådan set der, hvor astrologien så småt begynder at dukke op igen. Vi har en mærkelig fyr herhjemme, der hedder Alfred Lehmann, som er en skæg fætter. Han interesserer sig for alt psykologisk. Så han skrev et stort værk, som udkom i mange bøger, og findes i etbindsudgave, der hedder Overtro og Trolddom. Og så tog han alle den slags ting fra en af, her blandt astrologien, og der er et ganske udmærket astrologisk afsnit. Så han er sådan set den første efter renæssancen, der skriver noget om astrologi. Han er igen ikke astrolog, han er historiker, og han synes, det er interessant. Og det var så det. Og så går han videre med noget andet, og ender med at stifte psykologisk laboratorium, som det hed i starten, og så bliver det i fakulteten for psykologi på universitetet. Så det er sådan set, at han starter det. Så han er lige omkring astrologien, sammen med tarot og omlæsning, hvad har vi, ikke? Det skrev han så en stor bog om, og det var så det. Så der dukker altså en historisk interesse op, men astrologer, det er det småt med herhjemme. Der er i England, der er sådan den store revival, altså med Raphael og Sefariel, de er alle sammen englenavne af en eller anden grund, fordi dengang så var det, det var bedst at skrive under pseudonym. Det hed sig, at man jo af Luther Ydmyghed ikke ville fremlægge sit eget navn, men trods det ikke var, og så lidt det mægtigt, men de hedder altså alle sammen noget andet. Der dukker så lige før århundredeskiftet en dansker op, som er den første dansker, der skriver noget om astrologi. Han skriver det bare ikke på dansk. Det er en fyr, der hedder Louis von Grashof. Ja, måske ikke navn her. Og som er født og opvokset i Aarhus. Men det var en god familie, som man kan høre, men de havde det ikke godt, fordi farmanden er jo smuttet. Så på et eller andet tidspunkt, så er der kun en ting at gøre. Han emigrerer, han tager til Skotland og uddanner sig som maskinmester og på et værft og sejler med de store atlanterhavsdamper og ender i USA. Og der falder han så over til teosofien og siger, god, det er da spændende det der, og det vil han så vide mere om. Og det udvikler sig, og så finder han sig en kone, hun er astrolog, Augusta Voss, det lyder meget dansk, det er jo ingen amerikaner. Og der kommer han ind i det, og så får han nogle åbenbaringer tilbage i Tyskland, og har fat i Steiner, og den kreds der, og får fat i det, han kalder de ældre brødre, der er altså på de indre planer, så får han nogle inspirationer, og tager til Californien, og genopliver Rosenkreuzerne. Så det hedder Rosicrucian Fellowship i Californien, som så lever bedste velgående. Det er så altså ham, det er Louis fra Aarhus, der har taget sig en ordentlig tur rundt om jorden for at få det startet. Og han skriver så en astrologibog, der stadig er en klassiker, der hedder The Message of the Stars. Den er pludselig nok aldrig oversat til dansk.